2001. Ja, der var jeg til badminton. Det kan ikke bare aflyse, men det er skide dyrt. Ja, jeg fik stemmeret i 68. Jeg har sgu aldrig rigtig fået stemt, og det er jo pisseærgerligt. Og der er altid kommet noget i gang. 77. Ja, punkteret cykel. Ja, der var også et år, hvor jeg glemte det. Men det er også underligt, at der er ikke nogen, der minder en om, at man skal stemme. 83, forstår du? Jeg gider ikke stemme på alle de lorte røgpartier. Men i år skal det være. Så skal jeg bare finde ud af, hvem der er, jeg stemmer på. Jo, der var faktisk år, hvor jeg kom derned. Men så var der dårlig stemning. Så gik jeg igen. Hvad med dem der Fremskridtspartiet? Er det noget? Nej, de... Nå, men jeg må finde nogen, der kan hjælpe mig med det. Hvad med det der stemmetræning? Yes! Der er ingen undskyld. Så i år, der er klar. Demokrati! Ja, vi ses på onsdag. Ja, nu kører vi. Ja. Nå, er du klar? Nej, jeg kommer sgu ikke ned og stemme i dag. Min stemme er helt væk. Altså, du skal bare sætte kryds. Du skal jo ikke... Det stemmer helt væk. Det er næste gang.